Velkommen til kl. 12 nyhederne. Vi bringer en tragisk nyhed. En mand med stoppespringvandet er blevet skudt. Vi ved ikke, hvad der er sket, men vi har rapporter derude. Mikkel, hvordan er det ved stoppespringvandet? Jeg står her ved springvandet i København sammen med Frederik, og han vil fortælle, hvad der er sket. Ja, det ved jeg. Jamen, der var nogle kammerater, jeg ser over på caféen derovre. Og så pludselig ser jeg, at der kommer en flok fulde folk. Jeg det så op der, det er jo så Simon og de andre der, der skulle givelse. Og så hører jeg pludselig en masse råd, men jeg tænker ikke mere over det. Så pludselig plads! Siger det. Overfor springvand. Og så er der noget meget mere larm og sådan noget. Det var lidt i chok alle sammen. Jo, så du hvem der skød ham? Nej, det gjorde jeg ikke. Men det er jo fordi, der stod en masse rundt om derovre, ikke til en skive bare høre BANG! Og jeg tror du, ja, det var her ved en 2 minutter over halv 3 tiden her. Ja, eftermiddag. Er der nogen fjender? Nej. Jo, skattetilsynet, men det var det eneste, ja. Ja, vi siger tak til Frederik og sætter om til Otto. Det er sikkert en forfærdelig historie. Jeg kan i hvert fald ikke tænke mig, hvad der er sket. Så vi kan bare håbe, at politiet finder de skyldige og få dem smidt i fængsel for det. Jeg har ikke mere.